Hej Henriette. Tak for din mail. Du skriver, jeg har en Lasse Apso, Gilbert, på 4 år. Når han er ud at gå, så kan han ligesom snuble over sit ene forben. Lidt ligesom hvis fortovsflisen ligger lidt for højt, og så en dag faldt han næsten helt forover. Er der noget, jeg skal være opmærksom på, eller er han bare gået hen og blevet klodset? Og så skriver du, at han er en kastrat på 4 år. Og der er flere ting, der kan være sket der. Det første, jeg nok ville gå efter med en hund i den alder, er en eller anden form for påvirkning af nerverne. Det er ikke så almindeligt, at hunde i den alder de når for slidgigt, men det er også en mulighed, som jeg vil kigge efter. Og så kan der være noget med senerne og ligesådan også med knoglerne. Men hvis man sådan skal tage det fra toppen af, så vil jeg sige, at det mest oplagte ud fra det, du skriver her, er nok et eller andet med nerverne. Og det behøver ikke at være så alvorligt, som det måske kommer til at lyde. Men en trykning op i ryggen, altså hvad der svarer til et hekseskud, eller en begyndende diskusprolaps, eller et eller andet, der ligesom klemmer på signalerne ned til bagbenet, kan godt påvirke en hunds måde at gå på. Og det kan også komme i den alder, og det er også noget, der kan komme til, altså noget, den hunden ikke er født med. Hvis vi sådan er mere over i knoglerne, så er der nogle af de små racer der, de er født med et kort albueben. Og det er, nu ligger lige den her, men det er altså underarmen her fra det, der svarer til deres hånd op til albuen, der er der 2 knogler. Vi har et spoleben og et albueben. Og der kan det ene være for kort, og det vil sige, at mens hunden vokser, så vokser det ene hurtigere end det andet, eller det andet stopper for tidligt, og derfor får de nogle gange sådan nogle meget skæve ben. Lidt ligesom en amerikansk bulldog gør på tegnefilm med Tom og Jerry, så står de altså meget sådan hjulbenet, og det skyldes, at den ene knogle den er alt for lang, mens den anden den er for kort. Sådan kan en hund godt være født, og så giver den her skævhed i benet måske ikke i starten de store problemer, men ret tidligt i livet, og 4 år er tidligt, så begynder det sådan at gøre ondt og spænde, og måske endda give tidlig slidgigt. Der er også hunde, der får slidgigt i den alder, og jeg andre, der ser med og måske har det samme spørgsmål. Der kan slidgigt i for eksempel håndroden eller i albuen, og nogle gange også i skulderen, være det, der gør, at de ikke løfter benet helt lige så højt, eller de ikke er lige så fint motoriske på fingerspidserne, eller på tåspidserne bliver det jo så. Og på den måde, så gør det, at de ikke får placeret benet korrekt, og så falder de ligesom ind over der. Og så er der sådan lidt den mere sære ting af det, det er, at der kan være noget med senerne. Forstuvninger, forstrækninger og sådan noget er slet ikke ualmindeligt, men det er jo typisk noget, der går over igen, som du måske kan forestille dig, lidt ligesom det kan ved os mennesker. En uge, 14 dage, så regner vi med, at sådan noget det er væk. Men der kan også ske større skader, hvor at, de enten bliver strukket, og det tager noget længere tid at hele, og igen så virker finmotorikken i tæerne ikke helt lige så godt, og så kan der komme nogle forkalkninger og sådan nogle andre mere specielle lidelser, som ikke er så almindeligt, men det er noget, man kan undersøge med enten ultralydsscanninger eller med røntgenbilleder. Så der er lidt flere forskellige muligheder, men jeg ville nok, hvis det var mig, der fik Gilbert ind, starte med at undersøge ryggen og balancemotorikken i benene, også i bagbenene, for at være sikker på, at nerverne fungerer fuldstændig korrekt, og så starte en behandling, hvis der er noget der. Og ellers så er røntgenbilleder og ultralydsscanninger tit en god måde at blive klogere på, hvad det er, der foregår. Jeg håber, det svarede på de spørgsmål, Henriette, og hvis du eller andre, der ser med, har spørgsmål, så skriv endelig i her under videoen, så skal jeg prøve at svare så godt, som jeg nu kan. Og husk også at trykke subscribe, hvis du vil have andre videoer ligesom den her.